Jamen her der står vi ved en Mobilvetta Admiral K6.5. Det er en campervan, som vi kender fra mange af de andre mærker også. Men den her skiller sig ud med designmæssigt. Hvis man kigger her på i køkkenet, så kan man ligesom se, at der er ingen vask. Men det der er, det er det smarte, det er, at man lige trækker pladen ud, og så virper man den her væk, og så har man selve vasken, og så har man aflægningsplads. Det vil sige, at man i en forholdsvis lille bil, så får man faktisk et stort køkken. Så der laver man sige yderligere, at man lige kan trække. Og så har man et fornuftigt skab, som er nemt at komme til, uden at man skal ned og kravle på knæene. Og selvom man kan sige, at det er en forholdsvis lille bil, jamen så har vi stadigvæk plads til det store køreskab. Og toilet og bad er der jo selvfølgelig også i vognen. En ekstra detalje ved den her, det er, med, at nu har vi sengen i den her. Hvis vi så med, skal have lidt mere med, eller det, man gerne vil ligge lidt højere, jamen, så kan man jo køre sengen op og ned. Og så har vi, man kan sige, rigtig stort bagagerum. Kan man godt sove, når den er højere op? Ja. Bordet her er jo lavet så smart, at man lige kan vippe op. Så i, når man ikke skal bruge bord, jamen, så fylder det ikke så meget. Når man så skal bruge bord, jamen, så kan man slå det ud. Og så er der en ekstra plade herinde under, man lige kan træde over. Så man også har bordplade over ved passagersædet, når man har drejet det rundt. Og så har vi det store ovenlysvindue, som giver et godt lys ind i vognen.